højeste antal nogensinde, og det er 200 flere end sidste år. Vi har desværre på disse studier ikke kapacitet til at optage alle de kvalificerede ansøgere, siger uddannelsesdekan Helge Elbrøn. I aften kommer der regn eller tordenbyer nogle steder, især i Jylland, men ellers bliver det en tør og ret klar aften og nat. Mellem 10 og 15 grader og solen frisk til midt omkring sydvest. Vi skal have en vejrudsigt mellem 18 og 23 grader. Jeg vil godt starte med at brokke mig over i øjen, faktisk. Det er jo mange, der vil være med det. Prøv at lave bare.